Vilhelmsen, weekendens træningskamp ender 2-2 mod Young Boys. Hvad blev det for en kamp? Ja, men altså en slutning på en uge, som har været ret hård og god. Vi har haft rigtig mange spillere med, og det fik vi også gjort brug af i kampen i går. Der var nogen, der fik længere tid. Altså, vores ind- og udskiftninger skete længere hen i kampen. Dermed fik vi en fin belastning, vi skal sørge for sådan at få doseret ud. Vi fik set nogle udfordringer, vi har, og hvor skal vi skærpe os lidt, og hvad skal vi bruge de sidste uger på. Så der er en fodboldtaktisk, og så vil vi sådan rent fysisk også skulle bruge de sidste uger her på at komme i den der friskhed, der skal til for i sidste ende at kunne lykkes med din 1-1, og for at være mere koncentreret i dine afslutninger og sådan noget. Der var nogle ting, vi lykkes fint med, vi har egentlig det antal afslutninger, vi egentlig gerne vil have. Og også op i den gode ende. Men mangler lige effektiviteten, og det er jo så det, der kan have mange årsager. Så synes jeg, at vi modtager mange omstillinger imod. Det er noget af det, vi måske vil have, vil have fokus på. Og så i sidste ende, så er vi jo tilfredse med ikke at vinde kampen. Selvom det er en træningskamp, så ville vi også gerne have vundet kampen. Så nogle gode ting, men også nogle ting, hvor vi helt klart kigger indad og skal forbedre.